Ved du, hvad du skal efter gymnasiet? Måske så gør du, måske gør du ikke. Det er måske heller ikke så vigtigt. I virkeligheden så behøver du slet ikke have svaret. Det er derfor, at karrieretanken den findes. Til karrieretanken så kommer du til at møde både virksomheder, uddannelser og mange andre muligheder, som du har efter gymnasiet, som alle sammen vil være samlet et sted. Selvom det kan virke en smule overvældende, så har vi gjort ret nemt for dig. Så her kommer lige 3 steps. Step 1, det er at gå rundt og snakke med forskellige virksomheder. Og hey, husk lige, der er ikke nogen dumme spørgsmål. Det eneste virksomhederne og uddannelser gerne vil se fra dig, er et åbent sind. Step 2, det er, at du skal rundt og høre forskellige oplæg. Og du behøver sikkert gøre noget nu. Du kan bestemme dig på dagen. Step 3 og sidste step, det er måske faktisk ikke helt et step. Det går ud på, at du går en smule klogere hjem, end da du kom. Og hvis du er i tvivl om, hvor du skal starte på karrieretanken, og ikke rigtig ved, hvad du skal efter gymnasiet, så har vi lavet en stand med et matchboard. Og det er faktisk der, jeg står. Du kender måske allerede matchboardet fra matchtesten, som du forhåbentlig har taget. Burde have taget. Men bare rolig. Hvis det her ikke giver mening nu, så er vi der også på dagen til at hjælpe dig. Husk lige, at målet er ikke at finde det perfekte svar. Du finder nok heller ikke din fremtid på 5 minutter. Der kommer helt sikkert nogle muligheder på karrieretanken, som du ikke kender til. Så kom nysgerrig. Vi glæder os rigtig meget til at se dig.